På grafiskundervisning.dk der finder du 2 kurser. Vi starter et nyt hold op her i januar, som er for dig, der nyder dine grafiske værktøjer, men savner opkvalificering og kreativ inspiration. Det er for dig, der sidder ligesom nu, går jeg ud fra, og savner nogle input til, hvilke værktøjer, hvilke måske gratis programmer findes der, hvilke links er der, hvilke ressourcer er der, hvilke metoder kan vi bruge til at arbejde bedre i vores programmer med, som vi måske arbejder med hver dag. Photoshop, Illustrator, InDesign, Acrobat, det vil ellers hedder alle sammen. Få noget indspark til, hvilke nye fonter der findes, hvordan installerer vi dem, bruger vi dem osv. Alle de ting, det er et kursus, vi kører med her over 12 uger. Det er online baseret, så det vil sige, at du får videomoduler med inspiration og konkrete øvelser, som du kan sidde og arbejde med. Så er du med i en lukket Facebook-gruppe, hvor du kan deles om dine opgaver med andre medkursister. Og så er der også Skype-sessions, hvor vi taler sammen 1-til-1 med underviseren, og endelig er der fællesmøder. Så et 12 ugers udviklingsforløb, hvor det ikke handler om at blive bedre til InDesign, men det handler om at blive bedre til sine grafiske opgaver. Det er det, der er fokus. Foruden det, så starter vi et nyt hold op for dig, der elsker din grafiker, men vil gerne selv. Og det er jo så, når du sidder måske og arbejder med en grafiker, som du hele tiden er afhængig af, der lige skal lave dine rettelser for dig, der lige skal lave en brochure, der lige skal lave en prisliste, og egentlig kunne du godt tænke dig at lave det selv. Så igen, over 12 uger har du muligheden for at uddanne dig i de her programmer, stille og roligt, uden et hele tiden med fokus på igen at have forståelse for alle programmernes fulde dybde, men simpelthen ende med at kunne lave en prisliste, og lave et webbanner, og lave en knap til en hjemmeside og den slags ting. Så det er mange programmer, men det er over 12 uger, og igen er det også et forløb, hvor du deltager med andre medkursister og kan dele dine tanker med dem.